Ho, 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 ho. Julemanden kommer snart med sin slade i en fart. Har du været sød og rar, gaver får du så hurra. Der hvor sten ikke er, tager han sikkert toget frem. Han er hjerteligt velkommen i alle verdens hjem. Som sidste jul han tager sig frem med skæg og hue, sækken fuld. Juletræet lyser smukt, alle danser med hinanden. Juleaftenen er her nu. Ho, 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 ho.